Det her er Fur. En sand naturperle midt i Limfjorden med nogle af Danmarks mest unikke landskaber. Her fortæller de dramatiske klinter historier om vulkaner, fossiler og en fortid, der strækker sig millioner af år tilbage. Men Fur er kun et af mange særlige steder, du kan opleve på Limfjordscaminoen. På vores vandreruter kan du opleve det hele til fods og komme helt tæt på den natur, der gør området så særligt. På Mors kan du blandt andet vandre over Handklit, der rejser sig 61 meter over fjorden og tilbyder et unikt indblik i fortiden og en storslået udsigt over landskabet. Men Limfjorden rummer mere end rå og dramatiske kyster. For mellem klinter, strandenge og stille fjordvige findes også et rigt dyre- og planteliv. Og når du bevæger dig gennem landskabet til fods, får du tid til at opdage de særlige arter, der er med til at gøre naturen langs Limfjorden så speciel. Andre steder, som på Venø, fører vandringen der gennem et mere fladt og roligt landskab, hvor østemningen, kysten og idyllen for alvor kan mærkes. Og ved Kilen nær Struer viser Limfjorden sig fra en helt anden side. Her bevæger ruten sig gennem et mere kuperet fjordlandskab, hvor vandet, bakkerne og de små stier skaber en tæt og varieret naturoplevelse. Langs Limfjordscaminoen skifter landskabet hele tiden karakter. Og med os bliver Limfjorden ikke noget, du bare ser på afstand, men et landskab, du bevæger dig gennem, og hvor du kan lade dig forføre af naturen, mens vi sørger for alt det praktiske.